Hvilken herlig duft af julegran. Vi pynter adventskransen. Overalt i denne varm stråler juleglansen. For nu er adventstiden her igen. Det første lys bliver tændt. Det stråler klart og minder os om det største, der er hændt. At himlens lys blev sendt herned med fred til sjæl og sind. Lad os alle her i denne tid lukke lyset ind. Vi stresser rundt og trættes. Der skal jules her og der. Vi tænder lys, men tager vi tid til at nyde flammens skær? Det sker, vil jage mørket bort. Mismod og frygt forsvinder. Lad lyset få sit gennembrud, så verden ser det skinner. For nu er adventstiden her igen, og 1000 lys bliver tændt. De stråler klart og minder os om det største, der er hændt. For himlens lys blev sendt herned med fred til sjæl og sind. Lad os alle her i denne tid lukke lyset ind. Under nissen og glitter og plastik i dyn ligger julens perle skjult. Indsat den knap, for vi har alt for travlt med at skabe vor egen jul. Så lad os alle her i denne tid tage imod Guds fred, som hans søn tog med fra himlen, da han kom til jorden. For Jesus, himlens kongesøn, vil oplyse vores sind. Lad os alle her i denne tid